Namaste. Hej alle sammen. Det bliver en lille lydvideo, I får fra mig her, som det første i en farver ny verden for mig, da jeg i høj grad værdsætter at være sammen med jer, kære yogis, frem for at skulle gøre det bag en skærm. Det bliver i dag en meditativ praksis, her hvor der sker så meget ude i verden, i vores nære omverden, vi skal tage stilling til, tage vare på, men især også tage vare på os selv. Så i dag kommer det til at handle om taknemmelighed, accept, tilfredshed. Vi har ofte travlt med at lede efter lykke og glæde i ydre faktorer. Den her tanke med, at jeg bliver lykkeligere når, hvis bare jeg havde. Hvis bare jeg havde den perfekte mand, hvis jeg bare lige tabte de der 5 kilo, hvis jeg havde den der taske fra Louis Vuitton, så ville jeg finde glæde. Men er det ikke mere, vi kan finde glæde i det nære, i det indre? I vores yoga-praksis, som du måske efterhånden har fundet ud af, arbejder vi ikke kun med vores asana-praksis, vores fysiske praksis. Patanjali, vores kære ophavsmand for meget af den moderne yoga, vi kender i dag, arbejdede lige så meget med det her personlige indre observans og kodex, hvor han taler om yamas og niyamas, forskellige måder, vi kan være os selv bevidste, være os selv bedre, og ikke mindst også mod vores omverden. Og vores anden niyama kalder han santosha. Santosha, som kan oversættes med tilfredshed, accept. Det her med at acceptere og værdsætte, hvad vi har, hvad vi kan, både på og uden for yogamotten. I stedet for at se frem imod alt, hvad vi måske føler, vi behøver fra ydre faktorer, fra materielle ting. Så måske du lige kan tage et øjeblik her til at fundere lidt over, hvad har du brug for at være lykkelig? De fleste af os har en hel to-do-liste med ting, vi tænker, der vil gøre os til bedre mennesker. Der vil give os mere glæde, mere lykke i hverdagen. Men er det egentlig for dig selv eller for din omverden, for andres anerkendelse og accept, vi har den her to-do-liste? Ofte er det begær, der står i vejen for den her oprigtige indre lykke, indre accept og tilfredshed. Vejen til indre fred. I stedet for accept og behov for at jage og søge efter lykken i materielle fix, så for at værdsætte og fokusere på vores santosha, tilfredshed med det vi har, er også taknemmelighed en fantastisk praksis, vi kan give os selv. Taknemmelighed er den fuldkomne modgift til ulykkelighed. Det hjælper os med at se det lyse i livet og sætte pris på vores omgivelser, det vi har, frem for det vi føler, vi mangler. Ikke sagt, at det er let, og ikke sagt, at vi ikke skal stræbe efter andet og mere. Men det kan være sundt, at vi vil ændre vaner, hvis vi ikke baserer det hele på et når, eller et hvis, eller et når jeg har det, så vil jeg blive lykkelig. Se på, hvad du har lige nu. Vi ændrer os alle sammen med tiden, ændrer præferencer, ændrer, hvad der giver vores liv mening. Og meget kan ændre sig meget, meget hurtigt. Både med vores aktive indsats og helt uden, som vi ser det lige nu. Men vi må også minde os selv om, at alt er midlertidigt. Både med det gode og det knap så gode. Og især i tider med sorg, modgang, smerte, så kan de lyse sider være noget sværere at se. Men det her taknemmelighed er allermest dyrebart. Studier har vist, at folk, der jævnligt praktiserer taknemmelighed, er mere opmærksomme, optimistiske, glade. De er mere generøse, sympatiske og åbne. Og at praktisere taknemmelighed blokerer nemmere de negative følelser og øger de positive. Så med alt det her i mente, sæt dig godt til rette.
Det kan være, du har det bedre med at ligge ned. Det kan være i din seng, på sofaen. Du kan sætte dig til rette på yogamåtten, hvis det er her, du føler, du kan skabe mest opmærksomhed. Find dig et komfortabelt sæde. Mærk, at du kan søge en god grounding, uanset om du ligger eller sidder. Så mærk, at du har god kontakt til dit underlag. Og find så en god kontakt til din vejrtrækning. Bare lige tage et øjeblik her på virkelig at fornemme dit åndedræt. Finder nogle gode, dybe indåndinger. Langsomme, rolige udåndinger. Bare tillad øjnene at lukke. Vend opmærksomheden ind. Og bare vær med alt, hvad der er. Lige nu, lige her. Gode, rolige indåndinger. Langsomme, blide udåndinger. Træk vejret ind i hverdagens små glæder. Frisk luft. Solskin. Regnvejr. Forbind til dine evner, dine kvaliteter. Det, der gør dig unik. Vi kan finde taknemmelighed i oplevelser. De stunder med modstand og udfordringer, der har gjort dig stærkere. Lad din opmærksomhed søge til det, du i dit liv er taknemmelig for. Og træk vejret kærligt ind i det. Gentag for dig selv det lille mantra. Jeg er taknemmelig. Jeg er tilfreds. Jeg er lykkelig. Jeg er taknemmelig. Jeg er tilfreds. Jeg er lykkelig. Og lige så roligt kan du igen lade opmærksomheden søge tilbage i lokalet. Tilbage med dit åndedræt. Du kan lige så blidt blinke dine øjne åbne. Så siger jeg mange tak, fordi du ville lytte med. På gensyn.